Jamen hej, og velkommen til kælderlappet. Det her nede, jeg bor. I hvert fald, når jeg hygger mig. Og det gør jeg tit. Og jeg vil bare lige dele en ting med jer, som jeg scorede på den blå avis af alle steder. Ja, det er ikke bare en smuk sag. Det er et gammelt amperemeter. Og det er et amperemeter, som I kan se her, fra Weizmanns etablissement i Hillerød. Det var i de glade gamle dage, hvor der var sådan, man havde instrumentmager i Danmark. Der havde vi blandt flere, men Weizmanns blev startet i 1868 og leverede instrumenter til blandt andet skoler, fysikforsøg, alt den slags ting. Og det her, jeg ved ikke helt, hvor gammelt det er. Jeg vil umiddelbart vurdere det til at være omkring 1900 til 1915 stykker eller sådan noget lignende. Og det vurderer jeg lidt på typen af instrument. Hvis man ser sådan et som for eksempel det her, så er vi oppe i sådan 30'erne og 40'erne, hvor det begyndte at blive sådan noget bakelit og senere plastik osv. Så jeg vil skyde det til at være der omkring. Jeg har et andet instrument, som jeg lige kan vise til jer. Det er en lidt større model. Det var en øldåse, der faldt på gulvet. Det kan I godt høre. Ups. Busted. Nå, men udover at vi nu ved, at jeg drikker øl, så har vi så også fundet ud af, at jeg kan godt lide instrumenter. Jeg kan godt lide gamle instrumenter. Det har jeg en fetish for, det må jeg sgu indrømme. Sådan er vi så sære alle sammen. Min fetish, det er gamle instrumenter. Så når jeg kan komme i nærheden af dem til en fornuftig pris, jamen, så køber jeg dem. Simpelthen fordi jeg synes, de er smukke. Det her, det er gammel tysk spannungsmesser fra 1916, tror jeg det var, som jeg er i gang med at modificere og lave til et lille steampunk målerinstrument. Eller lille, det var måske en underdrivelse, men det kommer der nok en video om på et eller andet tidspunkt. Så det vil se mere til. Men det er et eksemplar fra 1916, så jeg tror ikke, det er helt sådan ved siden af at sige, at det her det er sådan nok nogenlunde samme aldersklasse. Meget, meget, meget smukt lille instrument. Jeg købte det af en ældre herre, som havde fået, han var 68, elektriker, arbejdede jo stadigvæk som elektriker, og han havde fået det i forbindelse med hans læretid, der havde det jo allerede været gammelt, ellers var han meget ældre. Og så har han haft det stående på en hylde lige siden, og konen syntes, at nu fyldte det for meget, at han skulle se at komme af med det osv. Det er synd for ham, godt for mig. Så derfor så købte jeg det. Sølle 150 kroner. Jeg synes, det er et fund. Altså, i princippet kan jeg bare stille på mit skrivebord, som det er. Jeg synes simpelthen, det er brugskunst på den hårde måde. Jeg elsker den slags. Man kan sågar se strømsjonten. Meget cool. Meget visuelt. Men jeg vil også lige prøve at måle det igennem. Se om ikke vi kunne... vi skal da lige se, om det virker. Så det vil jeg prøve nu. Ja, så har jeg mit setup gjort klar. Jeg har mit flug multimeter her. Så det man kan sige, hvis jeg lige skulle tegne det, så kan man sige, at jeg har min strømforsyning. Så løber jeg den igennem min flug. Og så løber jeg den igennem det flotte gamle visa-instrument. Og tilbage i strømforsyningen. Så jeg kortslutter sådan set bare instrumenterne, kan man sige. Det er strøm, jeg vil måle. Og jeg bruger det DC, det her. Det er DC amperemeter. Så jeg sender en DC-strøm igennem, og nu prøver jeg at skrue lidt op for strømmen. Skal vi give den en ampere eller sådan noget? Så 1,5 ampere. Så 1,5 ampere siger flugen. Og det siger min strømforsyning i øvrigt også. Og den her, jeg ved ikke, om I kan se det. Det gør, jeg skulle holde den sådan her i stedet for. Den siger 1 ampere, så det virker, men det er måske ikke så skide nøjagtigt. Vi kører lige lidt højere op, og skal vi sige, op til, skal vi sige, 3 ampere eller sådan noget lignende. Det er sådan cirka der. Så 3 ampere på den her, og godt 2 ampere på den her. Så, men altså... lad os prøve at give den 5 eller sådan noget. Jeg vil helst ikke toaste den alt for meget. Jamen, det ser ud som om, at den sakker bagud med en enkelt ampere, men
Det er et 100 år gammelt instrument. Jeg synes faktisk, det er ret fint, at det virker. Det ser jo ud som om, at der ligger en død edderkop derinde. Det kan være, at dens familie den sidder fast inde i mekanismen et eller andet sted. Sådan er det. Men jeg synes faktisk, egentlig i det store hele, så er det meget fint. Det fungerer. Au, strømshunten, den begynder at blive en lille smule varm. Bare lidt. Au. Nå. Det skal ikke tåses, så jeg vil slukke igen. Sådan der. Men det virker sgu. Jeg kan vel næsten ikke være bekendt og lade være med at skille det ad, så I lige får en chance for at kigge indeni. Så det vil jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre, uden at ødelægge det. Så jeg skal lige være lidt forsigtig. Jeg kan se et par skruer her. Jeg tror måske, det er bare nok at skrue dem af. Den mangler. Jeg kan se, der sidder en skrue hernede, så jeg er nok lige nødt til at tage selve instrumentet af også. Ja, for at komme til den skrue. Ja. Så lad os prøve at se, om ikke vi kan få den her. Det er jo en sjov lille skrue, den her. Kan I se den? Ja, det er måske ikke nemt at se. Nå, en sjov form den har. Så fik vi liv i den. Først og fremmest, det fik jeg ikke lige nævnt før. Zoomer lige på det her. Hvordan er det, jeg zoomer det gør her? Oh, sådan der. Skalaen er ikke den oprindelige. Der er nogen, der har sat en skala på med et stykke papir. Det kan være, at den oprindelige skala den faktisk var mere nøjagtig. Det skal jeg jo ikke kunne sige. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Jeg havde hellere set, at den var helt original. Jeg må prøve at se, om det er sådan, jeg kan få det af lige så forsigtigt. Men ellers så har vi... hold da. Så har vi sådan en fin, meget sjov, klassisk gamle instrument. Man har de her to spidser herude, som ligesom skal forhindre, at nålen den går helt amok. Så det er... Det forhindrer overflow, om jeg så må sige. Og ellers jamen, så er sådan et instrument jo faktisk ret simpelt opbygget. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan skille det her ad lige så forsigtigt. Det tror jeg faktisk med lidt forsigtighed og god vilje, at jeg måske kan, hvis jeg prøver at skille det her ad. Sådan, så tager vi lige vores strømshånd fra. Prøv at se, om jeg kan få skalaen af. Sådan der. Altid holde styr på skruerne, når der er sådan, at man skiller sådan nogle ting. Altså kan man finde ud af at samle det igen, fordi så kan man ikke huske, hvilke skruer, der gik hvorhen. Sådan der. Tror jeg måske, vi kan bare slide den her herud. Yes. Kan det være, at vi kan få en dato her? Hvad står der her? Der står bare 0,32 ohm. Det var også det, der stod herude. MDST, det står for modstand. 0,32 ohms, det er instrumentets indre modstand, eller spolens modstand, formoder jeg. Men ellers så står der ikke rigtig noget. Der er nok hvem, der har bygget den, eller sådan noget. Det er sjovt, det her. Det er sådan noget... jeg vil faktisk våge at påstå, at det er beklædt med bly, eller sådan noget. Den er ret tung, og sådan farven og sådan følelsen af det. Jeg tror sgu, det er bly på bagsiden. Ej, hvor morsomt. Nå,
Det kan man bare se. Det var ikke lige det materialevalg, man ville vælge i dag. Eller er det bare sådan noget zink noget? Det er ikke blødt nok til at være bly. Nå, det kan jeg ikke finde ud af. Men der står ikke rigtig umiddelbart, med mindre at det blev bygget i år 1000 eller år 13.884. Og det tror jeg kan afsløre, at det ikke er sket. Så var der ikke desværre ikke nogen dato der. Det havde altså været cool, at lige kunne se det. Men her har I et godt gammelt måleinstrument i al sin elegante simplicitet. Der er simpelthen tale om en elektrisk spole her. Den er forbundet via de her to ledninger ned til terminalerne. Og så det her, det er en hesteskomagnet, der sidder her, stenmagnet. Og inde i spolen, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan vise det. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan se. Hvis jeg lige skal, jeg tror, jeg skal have lidt hvid kontrast herind. Og så skal jeg se, om jeg kan vise det. Der, tror jeg. Kan I se, der sidder ligesom på den anden side af viseren, der sidder ligesom en lille arm, der drejer ned. Jeg vil helst ikke tage den af, for jeg er bange for, at min viser den hopper af, så kan jeg ikke få den på igen. Så når jeg sådan, at jeg inducerer en spænding, altså en strøm igennem spolen, så skaber den magnetfelt, som agerer i forhold til den her hesteskomagnet, og det gør, at der er sådan, at i det magnetfelt, der bliver den her nål tiltrukket, og det er så proportional med strømmen igennem spolen, så derfor så... Så vil viseren bevæge sig proportionalt med strømmen igennem spolen. Og sådan laver man et måleinstrument i gamle dage. I dag er det hele jo digitalt, og det er jo også meget nemmere og meget bedre, alle de her ting, men der er altså ikke noget, der slår gode gamle måleinstrumenter i 6 apil, i hvert fald for en ingeniør som mig. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Og prøv at lægge mærke til, hvordan den her den er blevet klodset op med sådan nogle papstykker. Det er lækkerier. Lækkerier. Jeg er forelsket. Jeg er meget tilfreds med mit køb. Jeg synes, jeg har gjort et fund til sølle 150 kroner.